kommer på julebordet. Hvor er jeg smuk. Jeg kan slet ikke modstå mig selv. Hun er min. Det er det, jeg hele tiden har sagt. Hun er smuk. Godt, Morten. Hvor er jeg smuk. Jeg kan Godt, slet Emily. ikke modstå mig Hvor er I selv. andre henne? Men det kan jeg. Hvor er jeg smuk. Jeg kan slet ikke modstå mig selv. Hold dig væk fra min gård. Okay, mand. Her i mit hus, der er bare plads til alle, mand. Til alle, ja. Ja, rigtig godt. I min rede er der også plads til alle. Hvor er I alle smukke. David, det er foran. Husk, Det nemmeste. i livet Er at være. gode ved hinanden. Ja, det var fint. Det var bare rigtig godt.